Hej. Godt, så prøver vi at gøre det sådan i dag, at jeg holder ligesom sådan en forelæsning, ligesom jeg normalt ville have gjort, bare her virtuelt, og så kan I se den derhjemme. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I selvfølgelig bare skrive til mig på Lektio. Det er jo ikke live det her, men I skriver bare, hvis der er nogle spørgsmål. Men det vi kommer til at skulle beskæftige os med i dag, det er først kinetisk og potentiel energi, og så kigger vi lidt på, hvordan vi kan bruge det her begreb arbejde, som vi også har haft om før, i forhold til kinetisk og til potentiel energi. Men først starter vi altså bare lige med, hvad begreberne de overhovedet betyder. Så først så starter vi med kinetisk energi. Kinetisk energi. Som nogle af jer måske også har hørt benævnt som bevægelsesenergi. Godt. Og kinetisk energi, kin, det er jo altså givet som en halv gange m, som er massen af vores objekt, gange selvfølgelig hastigheden i anden. Og grunden til, at vi selvfølgelig ved, at hastigheden skal være med, det er fordi, for at vi har en bevægelse, så er vi jo også nødt til at have en eller anden form for hastighed. Så vi kan lige skrive op her, at kin, det er jo altså den kinetiske energi. Og kin måler vi i joule. M, det er massen af vores objekt. Og massen, den måler vi selvfølgelig i kilo. Og endelig så V, det er altså hastigheden. Og V måler vi i meter per sekund. Ud fra det her, så kan vi altså også se det her, vi har snakket om før med, at joule, det faktisk er en sammensat enhed. Fordi når vi ganger kilo med meter per sekund i anden, så får vi selvfølgelig ikke noget joule ud. Det kan vi jo ikke se ud fra de her enheder. Men det er simpelthen fordi joule, det er det samme som kilo gange meter per sekund i anden. Igen fordi det er den her sammensatte enhed. Så jeg synes, vi skal prøve at se et lille eksempel på, hvordan man faktisk kan bruge det her kinetiske energi. Så jeg skriver lige et eksempel. Så lad os forestille os her, at vi har en bil. Og den her bil, den er ude at køre. Bilen, den får vi at vide, at den vejer 1100 kilo. Og den kører med 90 km i timen. Så er der jo det her smarte lille trick, at når vi skal omregne kilometer i timen til meter per sekund, så kan vi altså bare dividere med 3,6 meter per sekund, og det bliver det samme som 25 meter per sekund. Så jeg skal beregne den kinetiske energi af den her bil. Så skriver vi selvfølgelig bare kin er lige en halv gange m gange v i anden. Det vil altså sige en halv gange 1100 kilo gange meter per sekund. Okay, det går da helt galt det her. Gange 25 selvfølgelig meter per sekund i anden. Og der får vi altså 0,34, jeg skriver lige på en lidt anden måde, får 3,4 gange 10 i femte joule, eller 0,34 megajoule, hvor mega, det selvfølgelig er det samme som 10 i sjette. Så det vil sige en million joule. Godt. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi prøvede at se på endnu et eksempel. Og den her gang, der skal I være lidt med til at regne derude. Så jeg skriver lige et eksempel her igen. Og nu har vi altså en cyklist her,
der er ude at køre på sin cykel. Og den her cyklist, han vejer altså 65 kilo. Og hans cykel, den vejer 10 kilo. Og de bevæger sig med en hastighed på 36 km i timen. Jeg kunne godt tænke mig, hvis I lige pausede videoen nu, og så prøver at beregne den kinetiske energi for det her system af cyklist og cykel. Så altså hele det system, vi har her. Prøv lige at gøre det en gang. Godt, så håber jeg, at I har fået regnet det ud. Ellers så gør vi det lige sammen her. Så det er selvfølgelig en halv gange. Og nu er det jo massen af det samlede system, så det må være de 65 kilo plus de 10 kilo gange vores hastighed, som vi selvfølgelig lige skal omregne til meter per sekund. Og det skal vi jo gøre ved at dividere med 3,6, så vi får, at det bliver 10 meter per sekund. 10 meter per sekund i anden. Og det håber jeg, I har fået til 375 joule. For det er i hvert fald det, jeg har fået det til. Så kunne jeg godt tænke mig, at I prøver at overveje lidt til næste gang. Hvis nu man har sådan en kinetisk energi her, og det kan være vores bil, det kan være vores cykel, det kan sådan set være hvad som helst. Og jeg godt kunne tænke mig at øge den kinetiske energi. Er det så smartest at øge massen? Eller er det smartest at øge hastigheden, hvis jeg kun må øge en af delene? Prøv at overveje det til næste gang, og så prøver vi lige at snakke om det på klassen. Så her kan vi lige skrive: overvej, er det bedst at øge massen eller hastigheden? Og det er selvfølgelig underforstået, at jeg gerne vil øge den kinetiske energi. Godt. Så det var kinetisk energi. Så synes jeg, vi skal prøve at kigge lidt på potentiel energi sammen en gang. Så jeg går lige her ind og rydder lærredet. Og så skriver jeg potentiel energi heroppe i stedet. Potentiel energi. Og potentiel energi, det er altså det samme som, I har måske hørt det omtalt beliggenhedsenergi, fordi vi ofte kigger på noget med højde. Men det er sådan set en form for oplæret energi. Fordi udover den klassiske potentielle energi, som vi kigger på her, som har noget at gøre med højden af vores objekt, så kan det også være for eksempel energi, der er gemt i en fjeder, vi har trykket sammen. Eller alle de her ting, som vi ligesom på en eller anden måde, der har potentiale, kunne man sige, til at udvide sig. Så det er sådan noget oplæret energi, vi har i et system. Men helt klassisk, så er den potentielle energi, E-pot kalder vi den, givet som M gange G gange H, hvor E-pot, det er så vores potentielle energi, som vi selvfølgelig måler i joule. M er massen, som vi måler i kilo. G er vores tyngdeacceleration.
som i Danmark i hvert fald er 9,82 meter per sekund i anden. Prøv at se, om I kan huske, hvad G måske er nogle andre steder. Måske kan I prøve at finde ud af, hvad den er på månen. Og H, det er altså højden. Og H måler vi så selvfølgelig i meter. Godt. Der kan I se her, at fuldstændig ligesom før, hvor vi fandt ud af, at joule var den her sammensatte enhed, så er den faktisk også sammensat her af kilo gange meter per sekund i anden, gange meter, som selvfølgelig bare giver os kilo gange meter per sekund. Prøv at se, om vi kan få lov til at skrive det i anden der. Der er ikke helt så meget plads. Så det er altså bare fuldstændig det samme, som det vi lige har skrevet op. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi igen prøver at kigge på et eksempel. Så lad os til at starte med at forestille os, at vi har et bord her. Og det her bord, det er 0,85 meter højt. Og på det, der ligger en bog. Så kan man sige, at hvis nu jeg har taget den her bog nede fra jorden her, og løftet den her op, så har den sket en eller anden stigning i dens potentielle energi. Og den kunne vi jo regne ud en gang. Hvis vi siger, at massen af bogen er 0,67 kilo. Højden, som den ligger på, er selvfølgelig bordets højde, som er 0,85 meter. Så kan vi altså regne ud af den her bogs potentielle energi. Jeg skriver det lige herovre en gang. I pot. L i M gange G gange H. Så er altså 0,67 kilo gange 9,82 meter per sekund i anden gange 0,85 meter. Og det giver alt i alt 5,6 joule. Godt. Så kan man sige, at i det her eksempel, der har jeg jo valgt, at mit nulpunkt, det er gulvet under bordet. Og det er jeg sådan set fri til at vælge, hvor jeg gerne vil have det nulpunkt henne. Det kunne jo også være, at min bog her, den faktisk var inde i et hus, og vi måske var på anden sal heroppe, så der var altså et godt stykke vej ned til jorden hernede. Så kunne jeg jo for eksempel have valgt at sige, at mit nulpunkt, det er ikke heroppe længere, det er nede ved jorden. Så havde højden selvfølgelig været meget højere, og min bog havde derfor haft en højere potentiel energi. Men forskellen i potentiel energi fra min bog ligger nede på gulvet til den er oppe på bordet, vil stadig være den samme. Det er derfor, når vi snakker om potentiel energi, så taler vi ofte om ændringen i potentiel energi. Så vi skriver lige, at man taler ofte om ændringen i potentiel energi. Simpelthen fordi så slipper vi for at tage højde for, hvor vores nulpunkt er. Men så ser vi bare på, hvad forskellen i potentiel energi er hernede og heroppe. Men så længe man ikke gør det, og man bare snakker om potentiel energi, så er det altså vigtigt at definere et nulpunkt. Så altså, hvor er det, vi tager udgangspunkt i at måle højden fra? Godt. Så det er vores potentielle energi. Det er altså det her, som har noget at gøre med, hvor højt op vores objekt er.
Og så kunne jeg godt tænke mig, hvis I måske prøvede at tænke, ligesom vi snakkede om med den kinetiske energi, om det var smartest at øge massen, eller om det var smartest at øge hastigheden. Så prøv også her engang at overveje til næste gang. Om man skal øge massen. Den vil der slet ikke nu. Vi prøver lige at gøre sådan her en gang. Prøver jeg lige at indsætte noget tekst i stedet for. Det fungerer ikke. Stop. Men prøv altså at overveje, om det er smartest at øge massen, eller øge højden, hvis vi gerne vil øge den potentielle energi. Eller om der reelt set er nogen forskel på, om vi øger massen, eller om vi øger højden. Tyngdeaccelerationen, kan man sige, den kan vi jo ikke gøre så meget med mindre vi rejser til en anden planet. Og det er nok lidt for meget at gøre ud af det. Godt. Så skal vi snakke lidt om det her begreb arbejde, og hvordan man kan forstå det i forhold til kinetisk energi, og i forhold til potentiel energi. Så lad os lige prøve at gøre det en gang. Godt. Så arbejde. Sådan helt grundlæggende skriver jeg lige arbejde herop. Så kan I måske huske, at arbejde, det definerede vi som store A. Og det var altså en kraft, der virker på vores objekt, gange den strækning, som vores objekt bevæger sig. Det vil sige her, der A er vores arbejde. Og det måler vi i joule, ligesom energi. F, det er den kraft, der påvirker vores objekt. Og den måler vi selvfølgelig i Newton, som vi altid gør med kræfter. Og endelig delta S, det er den strækning, vi har bevæget os. Og den måler vi selvfølgelig bare i meter, som vi altid måler strækningen. Godt. Så starter vi lidt med at kigge på kinetisk energi i forhold til arbejde. Fordi hvis nu vi har et eller andet objekt, som ændrer sin kinetiske energi, så siger vi simpelthen bare, at det arbejde, der er udført på vores objekt, det er lige ændringen i kinetisk energi. Og det er det, som vi kalder for arbejdssætningen. Arbejdssætningen, den siger, at arbejdet er lig delta, det vil sige ændringen i kinetisk energi. Det vil sige E kin slut minus E kin start. Eller lige en halv gange massen gange sluthastigheden minus en halv gange massen gange starthastigheden. Så altså hvis vi har et eller andet arbejde, der bliver udført på vores objekt, så det ændrer hastighed, så kan vi altså finde, at forskellen, eller det arbejde, der er udført, det simpelthen er forskellen i den kinetiske energi fra slut og til start. Så det eksempel, som vi skal prøve at kigge på her, der forestiller vi altså os igen, at vi har en bil. Og den her bil, den vejer 1150 kilo.
Og til at starte med, så kører den med 20 meter per sekund. Nu tager vi bare hastigheden i meter per sekund. Vi gider ikke at omregne. Så får vi at vide, at den her bil, den begynder at bremse. Så der kommer altså til at være en eller anden bremsekraft, der virker på den. Og efter den her bil, den har bremset et stykke tid, så kører den altså nu med 10,2 meter per sekund. Og den længde, det har taget den at bremse ned fra 20 meter per sekund til 10,2 meter per sekund, det får vi at vide er 25 meter. Godt. Så kunne jeg godt tænke mig at finde ud af, hvor stor den her bremsekraft, den egentlig har været. Og for at finde ud af det, jamen der kunne jeg jo måske prøve at finde arbejdet. Som vi kan se heroppe, så er arbejdet altså lige kraften gange strækningen. Og vi kender jo strækningen her, så hvis vi kunne finde arbejdet, så kan vi også finde vores kraft. Så vi vil sige, at arbejdet, det må jo være forskellen i kinetisk energi. Så hvis nu vi starter med, lad os lige bare starte med at skrive det op sådan her for nemheds skyld. E-kin start. Det er altså lige en halv gange vores masse, 1150 kilo, gange 20 meter per sekund i anden, som giver 230 kilojoule. Vores slutkinetiske energi, E-kin slut, er lige en halv gange 1150 kilo gange de 10,2 meter per sekund i anden, hvilket så giver os 60 kilojoule. For at finde arbejdet, jamen, så må vi jo så trække de to fra hinanden. Så vi siger slut, det er 60 kilojoule minus 230 kilojoule, som var vores startværdi. Og det får vi altså til minus 170 kilojoule. Så vil jeg gerne have til på fredag, I overvejer, hvorfor er den her værdi negativ. Det er nemlig ikke en fejl, at den er det. Det skal den være. Hvorfor er vores arbejde negativt, og hvad betyder det rent fysisk? Prøv at overveje det til på fredag. Så for at finde F-bremse, jamen så skal vi jo have isoleret F op i vores formel, som vi havde heroppe. Så vi siger F er lige A divideret med strækningen. Det vil sige minus 170 kilojoule divideret med 25 meter, som giver os 6.800 newton, hvilket er det samme som 6,8 kilonewton. Så på den måde, der kunne vi altså finde ud af, hvad bremsekraften var, simpelthen ved at bruge den her arbejdssætning, som vi kender nu. Godt. Så skal vi prøve at se lidt på, hvordan arbejde det relaterer sig til potentiel energi. Og jeg vil gerne beholde det her, der står op vores allerøverst, så nu sletter jeg bare lige det, der står hernede, så der er plads igen. Godt. Fordi i forhold til potentiel energi, der er det faktisk meget nemmere bare lige at se, hvordan det relaterer sig til arbejde. Fordi når et eller andet objekt, nu har jeg bare en kasse her, den
hvad skal man sige, ligger stille på bordet for eksempel. Jamen, hvis nu vi så fjerner bordet og lader den falde, så er der jo en kraft, der påvirker den. Og det er tyngdekraften. Og tyngdekraften, den er M gange G. Den potentielle energi, lad os lige skrive den op herover. Den er lige M gange G gange H. Og hovsa, hvad er det, vi kan se der? Den er jo faktisk allerede lige vores tyngdekraft, Ft, gange vores højde, som jo også kunne fortolkes som en strækning. Det vil sige, hvis vi har en eller anden klods her, der falder herned til, den er faldet strækningen H, så har ændringen i dens potentielle energi, det er altså M gange G gange den her højde, som den er faldet. Det vil sige, at ændringen i dens potentielle energi er allerede bare arbejdet. Så derfor så kan vi altså skrive, at ændringen i potentiel energi, det er simpelthen bare lige vores arbejde. Og der skal et negativt fortegn foran her, fordi normalt, når ting falder, så falder de jo selvfølgelig nedad, og vi regner stort set altid opad for værende positivt. Så derfor sætter vi et minus foran vores ændring i den potentielle energi. Men det er simpelthen bare direkte arbejdet, vi kigger på her. Godt. Jeg håber, det gav nogenlunde mening for jer. Ellers så må I endelig bare skrive til mig enten på Lexio, eller spørge mig på fredag om... Nu bliver jeg ved med at sige fredag. Jeg håber, vi har timer på fredag. Ellers så næste gang, vi har timer sammen i hvert fald. Og nu skal I sådan set bare lave nogle opgaver. Og jeg vil gerne have, at I laver opgave 7, 8, 11, 12. Og hvis I har tid til det, så lav opgave 4 og 6. Jeg vil ikke have, at I samlet set bruger mere tid på det her, end sådan, hvad modulet normalt vil have varet. Så cirka 1,5 time, inklusiv den her video selvfølgelig. Så hvis I har mere tid til det, eller har lyst til at lave lidt ekstra, så lav opgave 4 og 6 også. Men det eneste, I behøver at lave til næste gang, det er altså 7, 8, 11 og 12. Og det er på side 96-97 i bogen. Og de her opgaver, de skal være afleveret senest torsdag morgen. Så når jeg går ind torsdag kl. 8 og kigger for at se, om I har afleveret, så skal de være afleveret der. Så I kan altså bare lave dem i løbet af dagen, når I har lyst. Og hvis I har nogle problemer med dem, så må I selvfølgelig også gerne skrive til mig. Det er ikke sådan, jeg forventer, at I skal have lavet dem fuldstændig perfekt til torsdag. Jeg skal bare kunne se, at I i hvert fald har kigget på dem. Godt. Jeg håber, at det var klart, hvad I skal, og hvad teorien har været i dag. Ellers må I selvfølgelig bare skrive til mig på Lexio. Godt. Vi ses. Så hej hej.